Jeg skal lige beklage, det var en foreløbig anden plads til Steve Burnett. In second place so far for... Nu går det ikke så godt for mig. Shane Carey en foreløbig anden plads. In second place so far for Shane Carey. På banen har vi nu fra USA Peter Wilde. Videre. Fejlfri rundetiden 33,88 sekunder, og nu håber jeg ser rigtigt, når det rækker til en foreløbig anden plads. In second place so far, time 33.88 seconds.